Hej, jeg læser fra Andersbogen Alt for ham. 27. marts. Synere karakter. Der lød en røst fra himlen. Stig herop, og jeg vil vise dig, hvad der skal ske herefter. Åbenbaringen 4.1. Synerne på et højere plan kan kun opnås i samme grad, som det er udtryk for karakterens udvikling. Lever du i ydre henseende dit liv efter de højeste idealer, du kender, vil Gud bestandigt sige, vend, sæt dig højere op. Under fristelse er det en gylden regel. Gå højere op. Når du kommer højere op, møder du andre fristelser og ejendomligheder. Satan bruger også den fremgangsmåde i fristelser at hæve planen. Gud gør det samme. Men virkningen er forskellig. Anbringer djævlen dig på et højere plan, får han dig til at skrue dine forestillinger om hellighed højt op over, hvad kød og blod nogensinde kan strække til. Det er åndeligt akrobat kunst. Du kan lige på akrobat holde balancen og tør ikke røre dig. Når Gud derimod ved sin nåde hæver dig til de himmelske steder, vil du i stedet for at klamre dig til et spir, komme op på en højklinde, hvor det er let at vandre. Sammenlign din åndelige tilstand i sidste uge med samme uge for et år siden, og se, hvorledes Gud har draget dig højere op. Vi har alle lært at se tingene fra et højere plan. Lad aldrig Gud vise dig et punkt af sin sandhed, uden at du med det samme giver dig til at leve i overensstemmelse med det. Før det ud i gerning, bliv i lyset deraf. Vækst i noget måles ikke ved, at du ikke har haft tilbagefald, men ved, at du kan se, hvor du åndeligt står. Du har hørt Gud sige, stig herop, ikke til dig selv, men til det, du ved, din karakter kommer til at skue ind i. Skulle jeg vel dølge for Abraham, hvad jeg er sinde at gøre? Gud må skjule for os, hvad han gør, til vi i personlig karakter opdragelse når til det plan, hvor han kan åbenbare det. Det var det.